Og så skal vi til et jubilæum, for i 155 år, der har Skads Sogns Skytteforening efterhånden eksisteret. Medlemstallet det er nedadgående, men de, der bliver, de er til gengæld også meget trofaste. Det gælder ikke mindst Skytteforeningens formand, der nu har været frivillig formand i 50 år. Det er som at komme ind i en tidslomme hernede i kælderen under Skads skole, hvor Erik i 45 år, den anden Erik i 54 år og Henning i 56 år har været en del af den lokale skytteforening. Det er fandme fint. Meget fint. Nu har de trofaste medlemmer så besluttet, at der skal være fest. Og det er Henning, der skal fejres, fordi han de seneste 50 år har været formand for klubben. Han er en guttermand uden lige, og det er en, der er fuld knald på hele tiden. Det var en bekendt, der dengang fik lokket Henning med til skydning, og lige som flere af klubbens øvrige medlemmer er han blevet hængende lige siden. Det har været sjovt. Vi har haft mange sjove timer. Skytteforeningen i Skad så dagens lys tilbage i 1868. Før var der op mod 100 medlemmer. I dag er de nede på 32, og der er sket meget gennem årene, især med regler, når der skal skydes. Nu skyder vi med pistoler også. Det giver dage med brav dog. Så vi skal bære de her. Det er vel lov for hørelse om at gøre. Gjorde du også det i gamle dage? Nej, det gjorde vi nemlig ikke. Hvor mange skud Henning har løsnet gennem årene, kan han ikke sætte tal på. Det er sandt, det er mange gange. Det er mange gange. Men sigtekornet, det fejler stadig ikke noget hos den snart 83-årige formand. Det er det samme nu. Der ikke har planer om at stoppe bestyrelsesarbejdet hernede i kælderen, hvor han hygger sig med sine klubkammerater. Jeg bliver 83 nu her til juni, så jeg bliver ved der. Men det kniver for ny bestyrelsesmedlemmer. Der er ingen frivillige mere. Der er mange, der vil tage frivillig arbejde. 50-års jubilæet som formand, det bliver markeret ved en reception i morgen.